Så er risene færdige. Jeg fik lavet en engelsk video. Hvorfor er der 16 GB? Det er simpelthen fordi det andet hukommelseskort. Skal lige skifte hukommelseskort over bagefter. Jeg har et på 32 GB. Så det er sådan noget totalt simpel mad. Med karris, med baked beans, man kan putte baked beans ovenpå. Luna dose baked beans på karris og så med sojasauce. Eller har flåede tomater og sådan noget. Hakket tomater. Når vi åbner den her. Det er netto armen til 25-26 kroner og sådan noget. Saltet sojasauce. Så man behøver sikkert at spise kød, så skal vi bruge min gaffel, vi har taget ny. Fordi jeg laver video. Jeg tror ikke, vi skal have gaffel, vi må begynde at gøre den gris og grød, jeg tror, skal have en ske. Ske den gris, jeg har ikke grød på samme måde. Jeg skal også bruge skeen til, at vi har fået tomaterne. Så jeg har fået lidt på det flere video. Og så er der en masse af sådan noget sojasauce. Sådan noget salt og noget på. Man kan godt spise det sådan her, du nok blive lidt kedeligt. Og så timer på, som jeg ikke havde andet, kunne man godt spise det. Så kun noget ris, så noget timian på. Og peber. Man kan også putte ketchup på i stedet for. Ris med ketchup, så tror jeg ikke det smager så godt der. Og så det der. Flåede tomater har stået over her. Man kan også putte sådan nogle majs på. Det er sådan en gammel dåse. Prøv her. Det er også udløbet. Jeg bruger dem som kemostativ. Hos majs er sådan noget sødt nu. Sådan noget tomatsmag. Det koster gammel dag, koster sådan en jo 4,95 og sådan noget. Det koster vist 7 kroner nu eller sådan noget. Men det er jo stadig billigt jo. At få en dåse til 7-8 kroner og sådan noget. Så lidt sojasauce ovenpå, det smager ikke rigtig noget af det der. Sådan noget tomat noget. Sådan der. Jeg vil lige bære tallerkenen ind, så jeg ikke taber den. Så den ikke kan lige stille, så den ikke flyver ud af hænderne på mig. Det går langsomt ind. Så den her op, så man synes ikke bare at komme i bad og blive barberet. Lige tørt det her, ikke? Jeg skal lige have ryddet hele mit køkkenbord, og så simpelthen skrubbe ned og paneler, så ligger en masse gamle krummer mad og sådan noget. Det er de der dyrgård, det var, ikke? Ja, det er sådan ting. Det lever dyr, lever det der. Gamle krummer og sådan. Så kan du nu. Og så er de skal åbne.
Sådan der. Det er blevet mørkt, jeg har ikke blevet varme på nu. Og der er varme på rørene, men jeg har udluftningsvinduet åbent nu. Og det bliver blevet mørkt. Så, men det er søndag, min førtidspension kommer i morgen tidlig mandag. Og så tirsdag betaler jeg regninger, og så er der så lige sådan en lille hyggeregning, 600. To af de der Temu-pakker, der var fire, jeg betalte de to mindste. Cirka 400, mange af de to største. To. Så jeg har betalt 4 ud af 6. Jeg har betalt 400, mange af de sidste to. De skal betales senest onsdag. Og jeg mener også nu. Så jeg kan lige stå et par minutter der. Den ene dag så er gået stå, det gør den, når, fordi stenene forsvinder, når man miner dem. Så må du lige passe lidt nu. Nej, den står midt op, 5.000 kubikmeter der. Klokken er kvart om syv. Så er der også en video, jeg vil skal lige uploade den her også. Tre videoer der. Tre danske. Offentlig. Skal lige have dem offentlig, nu har jeg lavet dem. Maden står ved koldemens. Men jeg bliver nødt til at gøre det sådan en eller anden rækkefølge. Sådan der. Så må jeg lige få den her opfyldt. En engelsk en, hvor jeg siger tak for 200 millioner isk items. Det er fint nok. Ja, Anna kamera der går totalt med fokus. Jeg har købt sådan et nyt 32 GB på kompenskort. Det er 32, det skal på dagene der. Jeg kan også putte det på med det samme. Jeg skal lige prøve at købe et på 64, og om det passer herind. Det kan optage en halv times video, 2 GB, så den kan altså optage 16 timer. 16 timer der. Kan den ikke. Jeg må da ikke regne på 4 GB i en time. Så det er så 4, 8, 12, 16, 20, 24, 30, optaget 7 timer. Du lige tømme af det er jo kommet godt, så putter lige her. Vi har også et andet her reserve, det har et domain til her, 16 godt putte i. Det der putter vi bare den i. Sådan,
lå i til den lidt. Har set på 128. Der ligger der, det skal ikke ligge der. Det ligger der nærmest over. Det er fra mit gamle. Det der Panasonic, der gik i stykker der. Lægger det der, ja, der er en video på. Lægger vi den der, lægger vi det op på siden af, lige finde ud af. Der ligger også nogle batterier, der ligger der. Så skal jeg vende mig til at spise noget. Jeg er jo så for 4 kroner ris, så er det snart. Så 4 kroner ris. 4 kroner ris, så 7 kroner flåde tomater. Og så kan jeg så ikke, hvor meget fedt det står her. Jeg må putte noget ost på. Parmesanost. Jeg kan også putte tun på. Jeg putte en dåse tun i olie, så det er ovenpå også. Men det bruger jeg til et måltid. Det bruger jeg ris. Ris med tun i olie, det er egentlig et måltid. Så jeg putter ikke dobbelt, jeg putter ikke både tun og det der. Og alt muligt.